Velkommen til Knit with Loppergaard. Jeg hedder Louise, og det her det er min kanal. Vi skal have en helt almindelig strikkepodcast i dag. Det skylder jeg vist, for det er et stykke tid siden sidst, så jeg håber, I har lyst til at se med. Da jeg gjorde klar til podcasten, var det solskin. Nu vælter det ned, og det stormer stort set. Så jeg håber ikke, at det larmer alt for meget. Vi sidder oppe i soveværelset igen. Dengang mest af alt, fordi at jeg er i gang med både vaskemaskinen, opvaskemaskinen og tørretumbler, fordi at vi så småt gør klar til at holde ferie. Børnene er startet sommerferie, så de er sådan lidt hjemme på mor og få, og skal til mormor og morfar i næste uge, og derfor skal der jo pakkes her i weekenden. I dag er det fredag, og så tager vi sommerhus næste weekend. Så derfor så er der rigtig meget, der skal klares her den her weekend. Jeg har haft fridag fredag, hvilket er usædvanligt, men jeg måtte flytte min normale mandagsfridag, fordi jeg har simpelthen så meget på arbejdet. Så sådan er det. Det kan I egentlig også være ligeglade med. Det er jo ikke til at vide, hvornår I ser med. Men hos mig er det fredag, og det regner. Lad os i hvert fald bare kaste os ud i en helt almindelig strikkepodcast. Velkommen til. Vi plejer her på kanalen jo altid at starte med de færdige projekter. Og sidst der var der bare sådan et lille bitte mini-afsnit. Det skal jeg jo lige undskylde for, at der på en eller anden måde har jeg ikke fået cuttet musikken af i slutningen. Og derfor så blev outroen sindssygt lang. Jeg håber vitterligt ikke, der er nogen, der har siddet og tænkt, ej, hun siger nok noget om et øjeblik, fordi det var da ikke til at holde ud. Så undskyld mange gange. Jeg har slettet afsnittet og klippet i det, og skal nok lægge det op igen ved lejlighed, bare sådan for god ordens skyld. Der snakkede vi, eller det var mere sådan en opfølgning på det minishow, jeg havde lavet med sommer med lange ærmer. Og man må bare sige, at det har i hvert fald vist sig at være nyttigt at have lange ærmer klar til den sommer, vi har haft indtil videre. Fordi, hold da op, det har været mere vådt og vind end sol og strand. I hvert fald for vores vedkommende. Så ja, jeg sidder her og kigger ud på regnen og tænker, at jeg skal hente min datter lige om lidt i børnehaven. Så lad os komme i gang, og så kan jeg stoppe med at pludre. Der var dog bare lige én ting mere, som jeg gerne vil sige til at begynde med. Jeg havde lovet jer en opfølgning på den sweater, jeg viste jer sidste gang. Kylie pulloveren af Irene Lind, om hvordan den var i brug. Og jeg vil bare sige, at jeg er stadig lige begejstret. Ikke fordi jeg havde forestillet mig andet, men den er fantastisk. Jeg har brugt den helt vildt meget, og den er blevet, altså den er meget mere drapey og blød, og den falder bare rigtig flot i forhold til min Rota pullover, som jo er lavet i bomuld, ren bomuld, og som er meget mere stiv i det. Stadigvæk glad for den trøje, men det er trods alt en anden fornemmelse. Så er det sagt, og jeg sætter nogle billeder ind, så I kan se, hvad jeg snakker om. Jeg er i hvert fald rigtig glad for den, og den er blevet brugt noget så flittigt. Godmorgen, det er Louise her fra Redigeringsland en tidlig morgen. Og jeg havde lovet jer billeder af min Kylie pullover her. Og jeg lover, at jeg tog billederne. Jeg tog billederne, og så lagde jeg den ned til vask. Altså ind i maskinen. Og da jeg så kommer tilbage for at skal sætte billederne ind, så har min telefon simpelthen ikke taget billederne. Så jeg har i stedet for bare åbenbart stået og poseret i 5 minutter fra min telefon, uden noget udbytte overhovedet. Jeg kan sige dig, at det så skide godt ud. Jeg er glad for den pullover. I må få nogle billeder en anden gang. Men når det så kommer til andre færdige projekter, så kan jeg altså ikke brillere med mere. Og det sagde jeg også sidst, at jeg nok ikke ville have så meget at vise jer, for vi har jo nemlig haft besøg fra USA. Og
Ikke nok med, at det var besøg fra USA, så skulle de også holde barnedåb, mens de var her. Så der var ikke kun den almindelige lille familie på besøg, men også min svigerindes udvidede amerikanske familie. Så vi havde alle sammen rigtig travlt. Og der var nok at se til. Jeg havde taget fri den ene af de uger, de var her. Og alligevel så føles det absolut ikke, som om jeg har haft ferie. Vi har drønet rundt og lavet alt muligt andet. Og der har ikke været sindssygt meget tid til strik. Så det er ikke blevet til meget. Derudover har jeg endnu engang hæklet nogle af de her små plysdyr, som der popper op en gang imellem. Og jeg har selvfølgelig ikke fået taget billeder af nogen af dem. Men jeg hæklede en sådan sovende kat til min niece. Det er hendes dåbsgave. Og da hendes forældre åbnede den gave, så siger min svoger, nej, en sæl. Det var ikke en sæl. Det lignede ikke en sæl. Der er, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men så blev jeg nødt til at hækle ham en sæl. Så det tog selvfølgelig også noget tid. Så der er sendt to plysdyr mere afsted, og jeg har lovet min datter, at jeg nok skal strikke eller hækle hende en kobraslange som det næste. Hun havde fødselsdag i går, så jeg har allerede overskrevet min deadline, men sådan er det. Jeg har lovet, at den nok skal være der snart. Nu tror jeg, at vi kan komme i gang med de igangværende. Nej, jeg lyver. Nu tror jeg, at vi kan komme i gang med de færdige projekter. I så sidst, at jeg havde gang i endnu en ranunculus. Den er blevet færdig. Altså, ikke så færdig, så den er, har fået hæftet ender og er blevet vasket og blokket, fordi det er jo mig. Men den er færdig. Og nu er lyset. Lyset er jo ikke så godt her når med al den regn og så videre, men jeg håber, at det går an. Det var i det her 100% bomuldsgarn, som jeg har købt hos Anetta's World, og farvet på i den farve, jeg kaldte æbleblomst. Altså, jeg er faktisk blevet super godt tilfreds med sweateren. Uden selvfølgelig at have haft den på endnu, kan jeg jo ikke sige. Men jeg snakker også en del om sidst det her med, at den er nusset, så jeg er ret spændt på at se, hvordan den kommer til at opføre sig i brug. Og det kan jeg jo sådan ikke rigtig svare på, før at jeg har brugt den. Men jeg har i hvert fald fået afsluttet begge ærmer. Det tog lidt tid, fordi min pind valgte at knække undervejs, og så måtte jeg bestille en ny. Så det tog lidt længere tid at få lavet den sidste rib, end jeg lige havde regnet med. Men den er færdig, og jeg har et lille håb om, at jeg når at få hæftet ind og vasket den, og så tager den med på ferie. Fordi hvis sommerhusværet kommer til at byde på det, som vi har lige nu i hvert fald, så skulle der nok kunne blive brug for sådan en 100% Pima bomuldstrøje. Så, det var det første projekt. Derudover er jeg ret sikker på, at jeg aldrig rigtig har fået vist, at jeg var blevet færdig med denne her. Jeg tror, jeg manglede ærmerne sidst. Det er en Farnham Tee fra Annette Pearl Girl. Og jeg strikkede en i sådan noget selvstribende, var det jo ikke, farveskiftende garn, tror jeg, vi vil kalde det, som jeg havde fået fra Knit by Heart, som jo desværre lukker butikken nu. Og den var blevet sådan, altså, det var også en anden kvalitet garn, det må man sige, men det var blevet sådan, jeg havde kun to fed, så den blev ret kort, så det er sådan en, jeg har kun kunne bruge den ud over kjoler, så det er ikke fordi, den er blevet brugt vanvittigt meget, men den er ret lækker at have på. Den er meget, meget let og sådan flydende at have på. Og der er dropspil jo altså bare en helt anden fornemmelse. Den er blevet meget, meget tættere og fastere i stoffet i det her. I den her version, også selvom jeg faktisk har gået en halv pindestørrelse op til en 4,5, mener jeg. Jeg har lavet alle kanterne med sådan nogle, som sådan nogle rullekanter, som det også er i hendes version. Jeg synes dog ikke helt, det har lykkes mig
at få det til at rulle så meget i ærmerne, som jeg gerne ville. Men jeg har også kun, jeg tror jeg har haft den på én gang i meget kort tid. Den er blevet lige lille nok til mig, til min smag. Er den lige lille nok? Den sidder sådan så godt til, så at det, altså det ser jo egentlig pænt nok ud, men jeg har det bare ikke behageligt, og derfor får jeg den ikke brugt. Jeg er til gengæld blevet ret godt tilfreds med resultatet af de her striber, som jeg jo selv, kan man sige, har valgt. I originalversionen er det sådan tynde striber, i stedet for de her tre plamager, hvad vi nu end vil kalde dem. Og det var simpelthen fordi, at det var restegarn, at jeg har valgt at gøre det sådan. Så der er kommet en enkelt stribe på ærmerne, og så tre på kroppen, for at have brugt det sidste af den her sådan lidt rosa, lavendelagtige lilla, sammen med den her beige. Så jeg kan egentlig godt lide t-shirten, men kunne godt finde på at give den væk til en, som måske lige var en størrelse mindre end mig. Hvis jeg kunne finde nogen, der ville blive glad for sådan en. Man ved jo aldrig. Det var så faktisk også det for de færdige projekter, fordi jeg som sagt ikke har haft så meget strikketid. Og de igangværende projekter er jo meget dem, som I allerede har set, måske endda et par gange. Så jeg håber ikke, at det keder jer, at vi gentager lidt af, hvad jeg har gang i. Jeg viser ikke det hele, fordi der er også noget, jeg slet ikke rigtig har fået strikket på overhovedet, og det synes jeg ikke, der er nogen grund til at vise jer. Men jeg kan jo i hvert fald vise jer nogle af dem. Og også, tænker jeg, nogle af dem, hvor det var, hvor jeg havde nogle sådan tvivlsspørgsmål, som jeg spurgte til sidst. Så lad os starte med Stella-svitteren fra Saltnes Garn, som jeg strikker i det her Drops R i en meget frisk grøn farve, som jeg stadigvæk er rigtig glad for. Jeg havde nok bare håbet på, at blusen var blevet færdig her til sommer, fordi jeg synes mere, det er en sommerfarve, end det er sådan en efterårsfarve. Men hvem kan ikke også have brug for lidt spræl, når vi kommer over i de koldere måneder? Så den skal jo nok komme i brug. Og jeg tror muligvis også, at jeg har rigtig meget garn. Så det kan også være, at der bliver til en enkelt hue. Måske. Så man kan matche med lidt. Jeg er i hvert fald næsten færdig med det første ærme, hvor at, altså det er jo halv fisherman's rib, eller halv brioche, eller hvad man nu vil kalde det. De kalder det fisherman's rib, og det er fordi det er det her, hvor man strikker ned i masken, i stedet for at lave garn over på, altså, men man kan sige, resultatet er meget det samme. At det bliver det her skønne, sådan lidt elastiske, i hvert fald i bredden, men også meget squishy. Bliver jeg noget, et godt dansk ord, bliver squishy. Det er rigtig blødt at have på, og jeg synes, det er så sjovt at strikke. Så jeg er jo glad for, at jeg er gået i gang med trøjen. Men ja, jeg er ikke noget længere, end at jeg snart er færdig med det første ærme. Og mit tvivlsspørgsmål var lidt, om jeg så, eller tvivl, til at starte med havde jeg tænkt, at jeg ville bruge den her hen over sommeren, måske i starten af efteråret, uden at strikke en hals på. Altså bare lade den stå åben her, og så have sådan lidt off-the-shoulder-agtig god om aftenen sweater. Men jeg tror simpelthen, at nu når det er blevet så sent på sæsonen, så kan jeg lige så godt bare fortsætte, når jeg engang får strikket det andet ærme, med at strikke en halskrave på. Og det bliver sådan en stor rullekrave, vandfaldsagtig ting, tror jeg. Det er i hvert fald det, der er planen. Men det kan også nå at ændre sig. I opskriften er det en rullekrave, men en meget, meget sådan vig en. Så det vil egentlig også passe mig finere, for jeg kan heller ikke, jeg er ikke så god til, at det kommer for tæt op på mig. Det kan jeg ikke så godt lide. Ja. Så den beslutning er taget. Tjek. Jeg tror, jeg strikker halskraven på med det samme.
Godt. Den næste ting, jeg havde spørgsmål til, eller var i tvivl om, det var min, den her Light Loops sweater af Other Loops, som jeg var i gang med at strikke i det her garn fra sysleriet. Hvor jeg selv har farvet det i den her fantastiske, som jeg stadigvæk er meget begejstret for, lilla farve. Og jeg er næsten færdig med det ene ærme igen på den her også. Altså jeg strikker sådan lidt på det ene, lidt på det andet, lidt på det ene, lidt på det andet, sådan derhen af. Så derfor så tager det jo lidt tid. Og det ender sikkert med, at de alle sammen bliver færdige samtidig. Sådan er det. Nej, det jeg var i tvivl om, det var, at min halskant, fordi at der er rigtig mange vendepinde på, er simpelthen ikke blevet særlig pæn. Og det er den ikke. Og det har ikke ændret sig, for jeg prøvede at pille bare lidt op, men i det her fluffy garn, og det er sådan noget lidt luksus med noget cashmere og sådan noget, det, ja, det blev noget værre høg, for at sige det. Det blev noget værre høg. Så nu lever jeg med, at den ikke er særlig pæn, og så, så må det bare være sådan. Jeg tænker, jeg skal nok få den brugt alligevel, om ikke andet så bare herhjemme til sådan lige ud over en top, når det bliver lidt for varmt, eller hvis vi skal ud gå en tur eller et eller andet. Under alle omstændigheder er jeg glad for at have prøvet at strikke den, for jeg synes, det var, altså, det var en helt anden metode. Det var en helt anden måde at strikke på, end jeg er vant til. Altså, fordi, selvom jeg ved godt, det er meget det samme med at strikke bagstykker osv. osv., men altså, man strikkede bagstykket rigtig langt, og så lavede man rigtig, rigtig, rigtig mange vindepinser. Ja, der er jo kun de her to ragland, det kan man jo ikke engang kalde det, men udtagninger, sådan ned langs skuldrene, i stedet for de fire, som der normalt er. Jeg synes bare, den er, det er rigtig pænt, faktisk. Jeg kan godt lide det. Jeg har dog set en anden sweater, meget lige den her, fra, hvem var det nu, der havde lavet den? Det kan jeg slet ikke huske. Det er i hvert fald en anden designer, der er kommet ud for nylig med et meget lignende design. Der er mange, der er kommet ud med de her lette mohair sweater, eller hvad man nu vælger at bruge det her, og sådan noget alpaka og cashmere og sådan noget. Der er ikke mohair i, fordi at det jo krasser på mig. Men, så vender vi lige rundt igen. Det jeg vil sige, det var, at den anden sweater, jeg har set med et lignende udtryk, er strikket nedefra og op. Og det er bestemt ikke noget, jeg er fan af normalt. Men lige når det kommer til de her sweater, synes jeg faktisk, at det giver sindssygt god mening. Fordi at man får den her forholdsvis rene opslagskant som halskanten. Den har så sådan en nærmest en bådudskæring bare. Og det giver det et rigtig fint afsluttet udtryk i halsudskæringen. Så det er jeg faktisk ret begejstret for. Så skulle jeg lave den her igen, så vil jeg nok prøve at vende opskriften om, sådan så man strikkede ned fra op. Og det er jeg slet ikke sikker på, om det kunne lade sig gøre, når nu det er den teknik, der er brugt med alle de her vendepinde. Men skulle jeg så strikke en lignende sweater med det her entrådede, lette, fluffy udtryk, så tror jeg altså godt, jeg kunne finde på at så strikke det ned fra op, simpelthen fordi, at det giver en rigtig fin kant. Men beslutningen blev i hvert fald, at jeg strikker videre på den. Den får lov at være, som den nu engang er. Den er jo meget længere bagpå, end den er foran, og det er netop på grund af den måde, man har strikket den på. Og jeg er virkelig glad for farven, og skal også nok blive glad for svitren, når det er. Men det bliver måske mere en, ja, jeg har den på, når der ikke er så mange, der ser det sweater, end en, ej, den tager jeg på til pænt brug sweater. Så jeg tænker, jeg har måske et, kunne jeg have det? Nej, det har jeg så ikke. Jeg tænkte, det kunne være, at jeg havde en banderole til garnet.
Så heldig var jeg altså ikke. But. Den sidste ting, som jeg havde sådan tvivlsspørgsmål omkring, det var min Montrose cardigan fra... så røg det lige ud af hovedet. Den er kommet i en kæld pose, for det skal være liv. Og det ikke. Ja, sengen knirker. Min Montrose cardigan fra Coco Amour Nedoya. Bam, bam, der var den. Godt. Den er kommet så langt, så at jeg er i gang med mit første ærme. Ej, hvor pudsigt alligevel. Der strikkes også vendepinde, sådan, så den ligesom laver en lille kuppel her i ærmet til at starte med. Og det er, det er næsten ved at være færdig med. Og så kan jeg så ellers begynde at strikke derudad på ærmet. Men det, der var mit tvivlsspørgsmål, det var, om jeg skulle, eller hvad jeg skulle gøre i forhold til ribkanten. For jeg var meget i tvivl, om jeg skulle sætte et andet garn til, eller om jeg skulle strikke en dobbelttråd, eller om jeg helt skulle undlade at lave rib, eller ja, jeg var meget, meget i tvivl. Og jeg er simpelthen endt med bare at fortsætte ribben, som den var, og kort den af. Jeg har så faktisk endda lavet den en lille smule kortere, end den skulle være. Den skulle være på 8 cm. Jeg tror, jeg har strikket 6. Så det er ikke, fordi det er en kæmpe forskel. Men det var fordi, at den skal sådan fungere som en lidt sommerlig cardigan. Og derfor så ville jeg også gerne have, at den sluttede sådan lige omkring livet, sådan så at den både kunne bruges til højtallede shorts osv., men også til ud over en kjole eller andet. Men ja, så beslutningen blev, jeg strikker rib og beholder den i det garn, som den er strikket i forvejen. Og så bliver ærmet jo også bare, som det nogle gange er, og også med ribkant ude i enderne. Og så kommer vi så til knapstolpen, og det bliver så det næste. I opskriften er den i dobbeltstrik, og jeg kunne godt forestille mig, at det blev et helvede at prøve at strikke dobbeltstrik i det her buklegarn. Så jeg overvejer meget, meget, meget kraftigt, simpelthen at strikke den i rib også. Så enten, ja, jeg tror, jeg vil samle op i bunden, og så strikke rib den vej, hele vejen rundt, ja, sådan så den kommer til at ligne. Hernede, ikke? Så det bliver det samme. For jeg tænker, hvis jeg strikker den anden vej, så kommer ribben jo til at ligge den forkerte vej. Okay, jeg tænker lige højt, ikke også? Jeg tror, jeg ender med bare at lave en helt almindelig ribstrikket knapstolpe. Det er bare det, jeg siger. I stedet for dobbeltstrikken. Men hvem ved? Det kan være, I har nogle meninger om det. Hvad tænker I? Skal det være dobbeltstrikket, eller skal det være rib? Knapstolpe. Så kan I hjælpe mig med det næste. Der var nemlig rigtig mange, der hjalp til med idéer og forslag til ribben hernede. Og nogle gange har man også bare brug for, at folk siger, at det ser fint ud, som det er. Let it be. Godt. Det var Montrose cardiganen. Det er jo ikke, fordi der er sket meget. Men den er også lidt vanskelig. En ting, den er vanskelig at have med sig, fordi den fylder rigtig meget. Men to, den er også... Altså man skal have okay lys, når man strikker på den, fordi ellers så ender man med at få fat i det forkerte. Altså får man fat i lykkerne på buklegarnet, i stedet for på selve tråden. Så det skal man være lidt omhyggelig med. Jeg glemte også helt at vise jer. Jeg har ikke købt mange ting heller. Men jeg har dog købt, og hvor har jeg gjort af det? Ja, det kan jeg vise jer senere. Det er bare fordi, jeg vil sige, at den her har hørt med til det maskemarkørsæt, som jeg har købt. Som jeg viser lidt senere. Så kan vi kigge lidt på et par stykker, som I ikke har set endnu. Det ene er noget, som jeg har vist, at jeg havde tænkt mig at strikke på. Og det er den her Sandnes tynd line top.
på nogle forfærdelige små pinde. Ja. Den er også nedefra op, fordi det er sandtene. Så jeg skal prøve at se, om jeg kan finde toppen. Det er denne her top fra et sandtenshæfte 2104. Og som jeg har haft liggende i gemmerne siden sidste sommer og ikke er nået længere med. Jeg er meget i tvivl, om jeg overhovedet får den brugt, især fordi farven tror jeg slet ikke er mig. Jeg tænker, jeg kommer til at ligne lidt, at jeg går ud i et med den. Men jeg vidste ikke, hvad jeg ellers skulle bruge garnet til. Jeg var ude i, at jeg måske kunne lægge det dobbelt og så strikke det sammen med nogle af mine rester fra Kylie-pulloveren, men så, der var simpelthen ikke nok alligevel, altså på trods af det. Og så derfor så valgte jeg at bare tænke, at nu fuldfører jeg den plan, jeg havde med det garn her. Og så må det briste eller bære. Om ikke andet, så er det, og det var nok også derfor, jeg endte med at slå op, virkelig meget bare derudad. Rundt og rundt og rundt på små pinde, og det har der jo været brug for. Så ribben skulle nok egentlig have været dobbelt så lang, tror jeg. Jeg gad ikke mere, derfor er den blevet sådan her. Lad os se, hvad det ender med. Om ikke andet, så udfylder den et strikkebehov, i og med, at jeg kan slå hjernen fra og bare strikke rundt, rundt, rundt. Og det er det, den kan. Og det skal jeg så bare gøre omkring 25 cm endnu. Og jeg vil sige, undrer jer, det er en pind 3 mm. På light fingering, vil jeg kalde det. Der er timer og timer og timer af fornøjelse i det gang. Den sidste ting, jeg har slået op til, var det slet ikke meningen, jeg skulle slå op til nu. Det var egentlig meningen, at det var noget, jeg skulle strikke, når vi nåede efteråret. Det var min planlagte efterårsstrik. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, at jeg kunne ikke strikke på nogle af mine igangværende projekter, når jeg sad sammen med familien derovre fra USA. Fordi det... Altså, der er for meget larm. Så det skulle være noget forholdsvis simpelt, jeg skulle strikke. Og så blev det her. Noget, som jeg havde købt opskriften til, og vidste, hvad for noget garn, jeg skulle bruge. Og som er forholdsvis lige ud af landvejen. Det her er en hyun. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. H-Y-U-N. Hyun. Sweater fra Argonets. Og jeg er nødt til at samle under ærmegabet, så jeg er samlet til krop, det er det, jeg prøver at sige. Og når man har gjort det, så strikker man rundt og rundt og rundt på rangen. Så det her, selvom at man skulle tro, det var retsiden, er faktisk rangsiden. Så sweateren kommer faktisk til at se sådan her ud. Og jeg ved, at jeg viste jer, at jeg havde farvet noget garn, som jeg ikke ville fortælle jer, hvad det var til. Men det var til denne her. Så det her er hjemmefarvet, var jeg ved at sige, og I kan også se. Det er forholdsvis meleret. Det er hjemmefarvet garn. Men det var meget med vilje egentlig, at det var så meleret, for jeg synes, det gør så godt i denne her, i det her mønsterstrik, eller teksturstrik. Jeg kan godt lide, at der er så mange vrangmasker netop i til sådan noget spæklet garn. Det synes jeg gør så smadret godt. Den er strikket på en pin 4 med en fingering og en fluff. Og ja, vi er jo godt på vej. Skal vi lige se her, om jeg lyver for jer. Det gør jeg ikke. En pin 4. Og den har, det er meningen, den skal være sådan mega oversized. Det er med drop shoulder og ellers bare lige ud af landevejen. Og jeg nyder at strikke på den. Det er igen bare let at koble af. Koble hjernen af og så bare strikke derudad. Den er som sagt strikket i en helt almindelig strømpegarns ufarvet kvalitet her. Fingering weight og så det her. Suri-silke, som jeg selv har farvet på.
Og det var fordi, at jeg var rigtig interesseret i at strikke en sweater, hvor at det var fluffen, der farvede sweateren. Altså hvor, for at se forskellen på for eksempel på min Sonja sweater, som jeg har strikket, hvor at det er garnet, der er, altså merinoen, der er farvet, der er spæklet. Så se forskellen på, hvordan udtrykket er i sweateren, alt efter om det er fluffen eller hovedgarnet, eller hvad man kan sige, som har farven. Og det var jeg interesseret i at finde ud af. Så den udfylder det behov. Nu skal jeg bare strikke derudad, og så kommer der nogle ærmer på, og de er også bare derudad. Så det kommer til at tage den tid, det tager. Lige nu er den lagt til side, og så prøver jeg at strikke lidt mere på alle de andre projekter, som jeg havde gang i her, nu når de er taget hjem fra USA. Så den er stadig min, jeg tager dig med, når jeg skal nogen steder hen. Ting, sweater, strikkeprojekt. Men ellers så herhjemme, så ligger den bare og venter. Og i opskriften har den bare en ombukket halskant. Jeg overvejer igen, ligesom på min Stella sweater, at strikke sådan en lang vandfaldskrav, kalder jeg det. Det tror jeg kunne være et rigtig godt udtryk i den her, men det afhænger simpelthen af, hvor meget garn jeg har tilbage, hvad jeg kommer til at gøre. Den ligger dog i, og det kan jeg vise jer, for den tror jeg ikke, jeg har vist frem, at jeg købte mig selv denne her taske. Jeg kan ikke huske, om jeg viste den. Fra Redesigned. I min fødselsdagsgave har jeg købt den. Fra min mand til mig, men det er mig, der har købt den. Den kan slås op her. Der er plads til to projekter i. Og jeg har så haft de her to liggende i. Frem og tilbage over til svigerforældrene. Og det har bare været så godt. Jeg er virkelig glad for den. Jeg er meget begejstret. Den udfylder det behov, jeg har. Og der vil jeg så også lige kunne vise, at jeg havde købt det der maskemarkørsæt, som jeg snakkede om. Det er sådan et raglandsæt her fra Trillegarn med højre og venstre, sådan så at til at strikke raglandsvitre, som jeg jo så meget sjældent gør. Men når jeg gør, så har jeg dem klar. Og det var der, jeg fik den der startmarkør med. Så det er stort set så også, hvad jeg har købt. Så det var bare lidt indspark, det var bare fordi den lå lige her. Men det, jeg er ikke betalt for at reklamere, eller blevet bedt om, eller noget som helst. Det er rent begejstring. Jeg vil bare sige, at jeg er rigtig, rigtig glad for den her taske. Den er alle pengene værd. Goodie. Men det var så mit igangværende projekt. Sidste igangværende projekt, jeg har. Dut. Og nu når vi var inde på indkøb, så tænker jeg lige, at jeg kan vise det sidste, jeg har at vise af indkøb. Som sagt, det sagde jeg sidste gang, har min strikkemojo heller ikke været der særlig meget. Og det er blevet bedre. Faktisk rigtig meget bedre her den sidste uges tid. Jeg tror, det der med at få barndåben og alt det der bag mig, det har også bare gjort, at jeg er lidt mindre stresset, og så kan jeg måske bedre overskue det hele igen. Jeg ved det ikke. Til gengæld er der sindssygt travlt på arbejdet lige nu, så jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, men i hvert fald, så bliver det sådan så småt bedre og bedre. Jeg kan også se podcasts igen, og jeg kan også drømmestrikke lidt op i hovedet. Begynder der at få lyst til og inspiration til at prøve at strikke nye ting osv. Så det er skamlet bedre, men det jeg prøver at sige er bare, at jeg har faktisk ikke rigtig købt noget garn. Og det ligner jo ikke mig. Men jeg får jo stadigvæk en garnklub ind ad døren, og jeg kan ikke huske, om jeg nåede at vise jer denne her, som er Shadowfax fra Netby Moldtrups Lord of the Yarn garnklub. Den var fra mig. Jeg tænker, jeg har vist den. Jeg kan ikke huske det. Sidste måneds garnklub, altså for juni, det var Durance Gate, og den er jeg helt vild med, den her blå
Det var faktisk lidt pudsigt, fordi jeg havde netop lige stået dernede og farvet garn i præcis den her blå farve, da den kom ind ad døren. Men jeg er helt vild med de spækkels der. Ej, den er virkelig flot. Det er sjovt, fordi nogle gange, når de kommer ind ad døren, så tænker man sådan lidt, den ville jeg gerne have haft nogle flere af. For hvis jeg havde haft 3 fed af den her, eller 4 fed af den her, så havde det været en fantastisk sweater. Altså, kæft, den ville være flot som sweater. Men man kan jo ikke bestille bagud i tiden, vel? Det er jo lidt det. Og så har jeg lige fået, så spoiler alert, hvis I ikke har fået jeres juli garnklub endnu, så kommer den nu. Kig væk. Her er den. Det er Lothlorien. Sådan en smuk grøn farve. Altså igen er jeg vild med farven på min, men jeg er også bare grøn og blå. Det er mest, altså det er bare mine yndlingsfarver. Men det er virkelig flot. Det er virkelig flot lavet. Jeg må så tilstå, at jeg godt kan mærke, at pusten begynder måske at gå lidt af mig, når det kommer til garnklubben. Ikke fordi det ikke er smukt, jeg synes det er så fantastisk smukt. Men et, jeg har enormt mange enkelte fed, og lige nu strikker jeg meget, meget lidt på Magnus tæppe, men jeg, altså, jeg strikker der på det. Men det er ikke sådan der, mit fokus er. Det er ikke der, min strikkeglæde er lige nu. Og jeg kan helt jeg strikker ingen sokker. Jeg kommer ingen vejen med min strømpe. Jeg har bare overhovedet ingen lyst til at strikke strømper. Så jeg er lidt lost på alle de her enkelte fed, og hvad jeg skal bruge dem til. Og så er der også bare nogle af dem, hvor jeg, når jeg får den, tænker, gud, den ligner også rigtig meget den der fra sidste år. Der er en tydelig forskel. Så, altså, og jeg kan sagtens se inspirationskilden, og jeg synes, de er vildt flotte, men jeg, altså, det bliver også, det kan være, man bare sådan er lidt mættet, hvis man kan sige det sådan. I hvert fald, så skal jeg selvfølgelig have garnklubben hele året, fordi sådan er det. Men så kan det også godt være, at jeg holder en pause. Fordi det er jo alligevel også en chat penge at sende den vej. Jeg er stadig begejstret, men jeg skal jo være ærlig. Og jeg synes måske godt, at for mit vedkommende i hvert fald, at jeg kan mærke på mig selv, at det bliver lidt sådan, når man får den ind ad døren, at man tager den op og siger, ej, den er også flot, og så lægger jeg den ned igen, og så kigger jeg ikke på den mere. Og det synes jeg måske er sødt for garnet på en eller anden måde også, at det ikke bliver nyt mere, at det ikke bliver kælet mere med. Så der skal jeg lige tænke boks. Om jeg skal slutte det, eller om jeg skal tage resten af året med, og så sige, så springer jeg i hvert fald over næste år. Men ved du hvad, så finder de på et eller andet tema, og som jeg slet ikke kan lade være, og så, vi ved det. Vi er der også alle sammen nu, er det ikke rigtigt? Med julekalenderne og adventskalenderne. De bliver pumpet ud lige nu, og ej, hvor har man bare lyst til dem alle sammen, fordi, og jeg synes, det var så hyggeligt sidste år at have noget at åbne hver dag. Men det her, der har jeg så blevet reddet. Jeg er blevet reddet lidt af min manglende strikkemojo købelyst. Fordi jeg har faktisk ikke købt nogen som helst. Jeg har været absurd kedelig. Min strikkegruppe synes også, jeg er så kedelig. Jeg farver min egen. Og ja, det kan godt være, at jeg så ved, hvad jeg får. Men indtil videre, det jeg havde sagt til mig selv, det var, at hvis jeg skulle have en julekalender i år, så skulle det være noget non-superwash garn, eller noget, altså noget decideret uldgarn. Og det skulle være et tema, som jeg sådan var interesseret i. Og derudover, så ville jeg, hvis det skulle være en adventskalender, så ville jeg have en adventskalender, som også fokuserede på tilbehør. Altså, hvor det ikke kun var garn. Fordi jeg synes, det er lige så sjovt med alle de der små dippedutter.
Og jeg synes lidt, at og det kan der også være nogle gode kvaliteter i, at folk har fokuseret meget på garnet, og ikke så meget på dibidutterne. Men der er jeg så åbenbart helt anderledes end alle andre, og går mod strømmen, jeg ved det ikke. Jeg har brug for mine dibidutter. Det kan være, at jeg når det endnu. Jeg siger, jeg bliver da bestemt stadig fristet. Men lige nu er jeg i hvert fald ikke hoppet på den endnu. Hos nu. Jeg kunne meget, meget vel sagtens finde på at lave en altså sådan byttekalender, ligesom jeg gjorde med Anissa sidste år. Det synes jeg var fantastisk. Så det kunne jeg godt finde på. Men vi får se. Der er heldigvis stadigvæk lang tid til jul. Godt så. Så er vi ved at nå til vejs ende. Vi mangler kommende projekter, fordi nu har vi allerede taget indkøbene. Men kommende projekter har jeg heller ikke så meget af. Jeg har faktisk kun et. Og det ligger her. Det er igen garn, jeg selv har farvet til anledningen, vil jeg sige. Og skal jeg se, skal jeg lige... Det er lidt mere levende, end det plejer at være her. Dut. Kan I se det? Jeg håber, jeg kan. Det er blot, fordi det kan jeg jo godt lide. Det er merino silke 50-50. Det er fingering weight. Og jeg skal strikke i det til mit sommerferieprojekt. Som modsat tidligere år, hvor jeg ligesom har sat mig for, du ved, så var der min summer of socks og så videre. Så i år, der kommer der en lille teaser. I år strikker jeg et projekt. Jeg tager kun garn med til et projekt. Og så håber jeg på at kunne optage lidt video på, at I kan følge min proces i at strikke den endnu unævnte opskrift. Yes. Så jeg fortæller jer ikke lige nu, hvad jeg har tænkt mig at lave med garnet, andet end at det er noget sommerligt, og det skal med på ferie. Vi rejser i næste weekend, og så behøver jeg kun at pakke et projekt til et projekt. Og så må vi se, hvor langt jeg når på de 2 uger, jeg har i sommerhuset. Så det er det eneste, der er i kikkerten. Det er det eneste planer, jeg har. Og så håber jeg, I får en lille video fra mig fra sommerhuset, som jeg plejer. Og ellers så ses vi til en podcast en gang i august. Tak fordi I ville se med. Og vi ses forhåbentlig snart. Ha' en rigtig, rigtig god sommer. Hej!